Spang debuterede som stand-up-komiker i 1998. Året efter blev han dels optaget på skuespillerskolen ved Aarhus Teater, og dels vandt han DM i stand-up, en talentkonkurrence for amatørkomikere. I efteråret 2004 stod Spang for opvarmningen for Jan Gintbergs show Den Grimme Melding, og i 2005 turnerede han Danmark rundt med sit soloshow Damer. Siden færdiggørelsen af sin skuespilleruddannelse har han været travlt beskæftiget. Blandt de teaterforestillinger, han har medvirket i, er Vorbrud, Edvard Albin Skeden, Hvem er Sylvia, Mungo Park 2004, Charles Dickens Store Forventninger, Aarhus Teater 2004, Forstad, Mungo Park 2005, og Henrik Ibsen genfortolkningen Gynt, Betty Nansen Teatret 2005-06. Han spiller desuden en birolle i Hella Duffs spillefilm Fidibus, og har titelrollen i Jakob Tusinds filmkomedie De Unge År. Erik Nietzsche Sagaen del 1, 2007, med delvist selvbiografisk manuskript af Lars von Trier, fra sæsonen 2007-08 var Jonathan Spang sammen med dramaturgen Kitte Wagner direktør for Nørrebros Teater i København. Han fratrådte dog som direktør i 2009. I 2008 vandt han en Zulu Award for bedste mandlige hovedrolle for sin rolle i filmen De Unge År. På Nørrebro Teater deltog han i 2011 i forestillingen Kjeld og Dirk. En kærlighedshistorie sammen med Anders Mattesen. Den havde premiere 5. marts, og løb frem til 30. april. Han blev nomineret til Årets Komiker 2014 til showet Zulu Comedy Gala for One Man Each Show og Bryllup. Han turnerede med showet Bryllup i år 2013 og 2014. Showet Bryllup handlede om Spangs forhold til kærester, koner og skilsmisser og hvordan han ved en fejl lige pludselig var tæt på at blive gift to gange meget tæt på hinanden. Han hyrede PR-virksomheden Instant Major til at finde en udgivelsesmetode for bryllup. Instant Major indgik efterfølgende et samarbejde med Coop, der forsøgte at uddele 1.000.000-bryllup-dvd'er til handlende i Superbrugsen den 28. og 29. november 2014, samt de følgende dage. Dette er det største oplag en DVD nogensinde er udgivet i Danmark.